Tusind tak, fordi I har valgt at prioritere at møde op for mange af jer endnu en gang til de her arrangementer. Vi håber, at vi har lavet et program, der både vil inspirere jer og gøre jer gavn ud i forsøget på at skabe en grøn omstilling. Man behøver ikke at lave et stykke arbejde, der skal revideres af nogle udefrakommende. Man må egentlig gerne skrive i den her ESG-rapport, at det er egentlig vi selv har udfærdigt. Vi har selv fundet vores data, og det er det her billede, vi ser tegne sig. Og de tilskudsmuligheder, der er egentlig typisk tilskud til, at man som virksomhed kan hente noget hjælp udefra, uden at skulle betale den fulde pris. Vi har altså virksomheder, også her i det sydjyske, der rammer de der 1,5 million i tilskud over en 3-årsperiode, fordi de har været vakse til simpelthen at få budt ind på de her programmer. Viggo Forbi, som har været ved os i et års tid nu, og Viggo han har lidt voldsomme udfordringer. Jeg siger, at han har næsten alle bogstaver i rækken. Ved os der han så begyndt at reparere scootere. Han sørger for hele vores bilpark, den er kørende, vores maskiner up to date. Inden man tager sådan en borger ind, jamen, så skal man være sikker på, at man kan rumme det, at virksomheden kan rumme det, og at personalet kan rumme det. Så det kræver nogle samtaler også med personalet. Jamen, kan vi det her? Kan vi rumme Viggo og hans udfordringer, han nu kommer med? Der skal jo være et match begge veje, og så det fortæller jeg også fra starten af her. Lad os nu snakke sammen her med en uges tid eller 14 dage, så lad os se, jamen virkelig her begge veje. Er vi glade for at have dig, og er du også glad for at være her? Hvis de to ting ikke harmonerer, jamen, så dur det ikke. Så kan man lige så godt skilles med det samme. Jeg kan godt fortælle, mit navn er Jakob Gubbi, med ejer af det firma, det er GST Danmark. Jeg har kun det ene produkt, men som jeg plejer at sige, VV de sælger egentlig også kun biler, det lever de jo af. Det gør vi jo i det her setup. Jeg tror det næste vi sætter som jeg også satte som, det var jo tænkt, hvad koster det? Men vi har formået at få det vendt, så det er en økonomisk fordel for os. Og ja, det kommer ikke fra dag 1 af, men hvis du sådan laver en investering, kommer vores flexjob ind igen, men vores flexjob er jo en del af den setup, kan man så sige, fordi at han sorterer jo affald. Nu får vi faktisk penge for noget af vores affald. Hvor vi før han bare måtte det hele i en container, så sendte der nu i lukket øjne og sagde, det må de der lige styre over. De kører et eller andet sted hen, og så ved vi de er, og så brænder det, og så er vi er med det. Jamen, hvis vi kunne sortere det hele lidt og få lidt penge for nogle af ting, så kan det faktisk godt betale hans løn. Vi er et lille bitte firma, og vi er begyndt at sortere i vores leverandører. Og nu sidder I rundt og tænker, jamen vi er bare små, så vi behøver ikke det her. Nej, det behøver vi ikke i forhold til staten, men måske i forhold til nogle af jeres samarbejdspartnere fremadrettet. Vores medarbejdere kan faktisk også godt lide, at vi forsøger at gøre noget. Og så igen har vi jo et ansvar, om vi vil det eller ej. Vi kunne jo sagtens putte ud vores transport af i det tyske selskab, og så lukke øjnene og sige, ja, de bliver afhentet her, vi har ingen CO2. Men helt seriøst, så det redder jo ikke verden. Ikke fordi vi skal det, men vi skal være en del af det. Så tag det nu seriøst, og så forsøg at gøre lidt for det. Og hvis I kan tjene penge over, så er det ikke så farligt.